Peter, lufttelt er blevet det helt store hjemme for campisterne. Så kunne jeg starte med at sige, jeg ved det godt, men mange sidder og tænker, lufttelt, hvad er det? Ja. Jamen, lufttelt, det er jo et telt uden rigtige metalstænger i, eller fiberstænger, eller hvad der nu findes på markedet. Det her, det er et telt, hvor der er stænger i, men det er med luft. Og der findes selvfølgelig et hav af sådan en type på markedet, det er jo klart. Det vi har repræsenteret, det er Kampa. Kampa er et engelsk produkt i meget, meget høj kvalitet. Vi har lavet med det, der hedder Oxfors polyester du, og det er en meget kraftbelagt du, som har et vandtøjletryk på 6.000 millibar. Det er nok det, folk forstår bedst, og det man siger, det er noget med meget vand, når man kommer på hver kvadratmeter. Vi har en tråd, der hedder 300D, det er sådan den tykkelse på tråden. Det er betegnelsen af lidt af pigernes nylonstrømper. Så hvis nu er teknisk, det glemmer vi alt om. Men det er et telt, som du kan se, som står bagved os her. Vi har et rigtig stort program i teltet. Vi har ikke bare en eller to størrelser. Vi har jo 12-15 modeller i lufttelte. Den, der står bagved os nu, det er den sidste nye inden for Ace. Ace var jo også helt stor hit, hvor vi har ventetid hele sidste år. Og den har vi så udvidet nu med en 3 meter gange 3 meter, 4 gange 3 meter og 5 gange 3 meter, og de 3 meter, det er selvfølgelig dybden. Så der har vi lige pludselig helt program nu, så vi kan, de små vogne, mellemvogne og de store vogne, kan vi sætte lufttelt på nu i en 3 meter dybde, hvor alle fronter er aftagelige og oplukkelige, der er gardiner i, siderne kan tages af, du kan købe annex, og det nye igen, det er, at vi får annex med luft i, så det er rigtig, rigtig smart. Men jeg mangler lige at få understreget, hvad er den store fordel ved lufttelt? Jamen altså, den store fordel ved lufttelt, det er, at du skal ikke montere noget. Vores telt, den kører du på skinnen, pumper et sted, så står det med det samme. Du gør ikke noget. Du skal ikke skrue noget på, eller lyne noget på, eller samle noget, eller pusse noget på to gange. Ingen stænger. Der er ingenting. Og så er det lettere. Altså, vi er cirka 27% lettere end et standard normalt telt. Altså, et normalt telt, det er klart, der har du mange fordele ved også, for du kan sætte det op, og du kan måske stramme det endnu pænere op og sådan noget. Her er det meget, meget smartere til rejsebrug, og hvis man skal videre, og ved det polyester, så er det lidt nemmere måske at rengøre, du kan nemmere at skrubbe det med ren vand og sådan ting. Så det er lidt den der fordel, men vægt og nemheden, det er to vigtige ting. Hvis man sammenligner et 3 eller 4 meter telt med traditionelt med stænger, er der så en prisforskel? Ja, men det er det. Altså, det kommer jo helt af med. Jeg vil sige, hvis vi skal sammenligne med vores kvalitet med andet, så vores 4 meter, de ligger jo på 11.000 kroner for en 4 meter ace i 2016 pris. Og det kunne jo ikke sige, at et telt koster 15.000. Det gør det nok, men du får også et større telt. Så man kan bare sige, at det koster 11.000, og der får du 4 meter telt, 3 meter dyb, og det er inklusiv pumpe og understyk og pløk og gardiner og det hele. Du kan selvfølgelig tilkøbe en masse af udstyr, heldigvis da. Det er sådan som tæppe, termoloft kan være god del for at tage lidt af det kondens, der kan være i sådan et telt. Trykstænger, ekstra stormbånd, organizer, knagerække, elpumpe, hvis man gerne vil have lidt behageligt, så kan man købe en elpumpe, tryk på, og så pumper den selv op. Altså, så det eneste, du skal gøre, det er at køre dit telt på skinnen, tryk på pumpen, og så nyde en kold øl bagefter. Til allersidst, hvor lang tid tager det at pumpe teltet op? Jamen, det tager jo fra 2 minutter for stort til. Det er jo klart, det er forskel på, at du tager en meter 2 meter, eller du tager en 5 meter. Der er selvfølgelig forskel på trykken, men det er meget, meget, meget hurtigt. Altså, vi har folk, der har ringet til os, et ældre eller modende ægtepar, hvor mand og kone, de er taget ud på gasrummet. For den gang, de lagde det på jorden, til de var færdige, har pløkket det gået i 9 minutter. Hvor det så var stillet op? Alt. Så er pløkket. De er jo klar til at drikke kaffen. Og de var ikke blevet uvenner? De sagde, og de ikke engang skyndte sig. Og det er faktisk ikke, det tager ikke længere tid. Det er altså hurtigt. Selvfølgelig skal man lige, første gang kan det godt være, at det tager lidt længere tid, men skal lige kende til det. Men når man kender til det, så er det meget, meget, meget simpelt.